Mit køkken her, hvor jeg står, er der rigtig mange flyttekasser. Og ikke bare flyttekasser, men også sådan halvt udpakkede flyttekasser. Tingene er stillet både på må og få og her og der. Og det er fordi min kæreste, som egentlig boede på Vesterbro, hun er flyttet herover. Og jeg har ikke fået smidt nok ud. Hun har ikke fået smidt nok ud. Den proces med at smide ting ud er svær. Ikke fordi vi hænger så meget på tingene, men fordi vi skal så meget andet også. Vi skal flytte svigermor over, men det er en anden historie. Jeg går ud af haven nu, ned ad min trappe. Og her i solskinnet, der skinner, er genskinnet på den her skærm, som jeg forsøger at ikke se mig selv på, er meget kraftigt. Græsset her er der blødt og dejligt. Det formoder jeg i hvert fald. Det er langt. Jeg har sko på. Jeg kan ikke mærke græsset med mine tæer. Men så kan jeg heller ikke mærke dræbersneglene med mine tæer. Det er måske det, at jeg har fået dræbersnegle i haven. Det har jeg sikkert haft i lang tid, men for nylig er jeg begyndt at dyrke lidt køkkenhave, og det øjeblik, man begynder på den slags, så kommer dræbersnegleproblematikken, den iberiske skovsnegls invadering, profanering af den hellige danske biodiversitet, den bliver aktuel på det helt personlige niveau. Æder den mine grøntsager, eller æder den mine grøntsager? Jeg går her under et valnødetræ, som jeg selv har, ikke ligefrem sået, men dog plantet fra det var ganske lille bitte, og havelun luft og lysegrøn himmel, solspillet til med, hvis jeg husker Max ret. Og vi bevæger os over mod min nærmest diminutive køkkenhave. Det der er tilbage, det er en masse squashplanter, og jeg bøjer mig ned og kigger. Der er ingen dræbersnegle lige nu, men der er spor efter dræbersnegle. Hvad gør vi med dem? Jeg hælder sådan kogende vand på, den der vand, der er tilbage, når jeg har hældt kaffe på en lille indkoppers eller indkrus stempelkande. Så er der sådan en halv liter tilbage, det er til et par dræbersnegle. Jeg har også været ude med sådan en lille børneskov og hugget det midt over. Det er klamt, men nødvendigt. Så næste år, så tror jeg udvider køkkenhaven til 3 højbede. Og sår tingene i rette tid. Lurer i rette tid. Håber på godt vejr. Håber det bedste. Det er mit fortsæt. Og det er slut på den her videoprøve.